Goddag. Jeg vil gerne bevise, at logaritmen med grundtallet a til x opløftet i y er lige med y gange logaritmen med grundtallet a til x. Det gør jeg ved at starte med at give dem begge to et navn. Logaritmen til a kalder jeg m. Logaritmen med grundtallet a til x opløftet i y. Og så kan n, det er y gange logaritmen med grundtallet a til x. På den måde kan vi få to mindre beskrivelser af de tal her. Og hvis vi så tager udgangspunkt i eksponentialfunktionen, f af x er lige med a opløftet i x, får vi to udtryk, som hedder f af m er altså lige med a opløftet i det her, som altså er logaritmen med grundtallet a til x opløftet i y. Og fordi logaritmen med grundtallet a, hvis du opløfter a i det, så er det hinandens inverse funktioner, og derfor giver det altså bare lige med det her op, som er x opløftet i y. Det andet udtryk vi får, det bliver det her, f af n er altså lige med a opløftet. Det er y gange logaritmen med grundtallet a til x. Og vi har en potensregel, der siger, at hvis vi har to potenser, som er ganget, så kan vi opløfte den ene i den anden. Så det kommer til at se sådan her ud. A opløftet. Hele det der a opløftet i logaritmen med grundtallet a til x opløftet i y. Og igen, så ligner det her op, og derfor er de to hinandens inverser, og derfor får vi x opløftet i y. Når de begge to bliver x opløftet i y, så kan vi altså også konstatere, at f af m er lige med f af n. Og fordi vi arbejder med eksponentialfunktioner, så ved vi, at eksponentialfunktionen er invers. Det vil sige, at de to tal her kan ikke være forskellige, for at de skal give det samme. Derfor ved vi også, at m